Nå, okay, sløjfe. Må jeg så høre om din idé, sløjfe? Fordi altså, i de her krisetider, så lyder det helt fantastisk, at man kan lave arbejdspladser. Man kan i den grad lave arbejdspladser. Og det er jo helt i Christianias ånd, så det lyder meget spændende. I Christianias ånd. Men jeg kunne godt tænke mig at begynde fra en lidt anden kant. Jeg tror det var i 5 eller 6 eller 7 måske, blev det besluttet, at de danske soldater skulle trækkes hjem fra Afghanistan i 2014. Nå ja. Og da jeg hørte det der 14, der som tal interesseret, så pludselig så jeg, vi mistede Norge i 1814. Vi mistede Sønderjylland i 1864. Vi mistede Island i 1944. Vi mistede Grønland i 2004. Hvad vil vi miste i 2014? Er der overhovedet udsigt til en sejr? Jo, der er udsigt til en sejr, hvis man kan efterlade afghanerne lykkelige og på vej mod rigdom og med tro på tilværelsen, at nu kan de få en tilværelse, som adskiller sig til det bedre side, så kan man få en fred, som holder. Og når man ser rundt, vi vil jo ikke have deres opium, selvom det er god opium, de laver. Men de er eksperter i at dyrke hash, højlandshash. Sådan så det amerikanerne gjorde i 1933, hvor de realiserede, hvis spiritusforbuddet blev opretholdt, så 10 år senere, så var der god chance for en mafiapræsident i USA. Fordi alle mafioso var blevet så populære i USA, fordi de bragte det, som folket gerne ville have, nemlig spiritus. I dag er det op til virkelig landets politikere at tage stilling til, om man virkelig vil løbe den chance, at rockerne og banderne og alle de der, som siges at stå for hele hashhandlen, at de skal blive populære i befolkningen. Og den helt rigtige måde at gøre dem populære i befolkningen, det er at holde hash forbudt. Sådan så lad os tage de to ting, lad os kæde de to ting sammen og give Afghanistan 10 års eneforhandling af hash, som militæret hjælper til de forskellige lande, i Hercules-maskiner måske. Og lad Frank Jensen, borgmestrene i byerne, tage en afgift, og så sende det ud på et relativt frit marked, sådan så fængslerne vil blive tømt, og Frank Jensen kan tilbyde dem en startbeskæftigelse som hashpusher, spredt over hele byen. Det, der var ulovligt for dem før, det er nu lovligt. Men jeg tror da ikke, der vil have en fare for, at hvis man lige pludselig kan købe det lovligt, at så vil der blive mange flere hashryger. Har du tænkt over de der konsekvenser med alle de her unge skolebørn? Tvært imod. Jeg forstår godt dit spørgsmål, men tvært imod viser det sig, at det er selve det, at det er forbudt, der gør det spændende for de unge. Det er ikke, om det er sjovt, eller det er bare det er forbudt. Det er næsten det samme som, at det er sejt. Ja. Der vil være masser af arbejdspladser. Mange af de der, som de i dag, Mette Frederiksen må indrømme, de er uanbringelige. Vi bliver nødt til bare at holde dem kørende på bistandshjælp. De har været igennem alt mulige prøvninger, de har været igennem, og der er en lille restgruppe, som er tilbage, som simpelthen er uanbringelige. Jeg vil godt vædde min gamle mors hat på, at... Har du den? Jeg har min gamle mors hat. Okay. Jeg har i hvert fald en sko af hendes. Okay. Den vil jeg gerne vædde på, at mange af de der uanbringelige unge, hvis de pludselig ser, at der måske er penge i deres gamle opskrift på hashkager, eller deres gamle opskrift på syltetøj, eller hvad det er, de har lavet, mens de er gået på bistand i alle de her år. Jamen, de vil gå ud og gå commercial. De vil blive
legale medlemmer af samfundet, som selv tjener deres penge ved legal hashhandel. Tak skal du have, Sløjfe. Det er det første indslag i den her nye bevægelse fra Regnbuehæren omkring flere arbejdspladser. Flere arbejdspladser, ja. Flere arbejdspladser.